I began to look back in retrospect. I understood why I was so jacked up. I understood why I messed up so much. I spent too much time, Pastor, in the elevator. Jeg kommer hjem fra skole, det har været en lang dag. Jeg har det som i kirken, se halv flag, for jeg er død, mand. Ligesom dyrene i Føtex, jeg lugter krydderet under armen som en gammel Tex-Mex. Og lektierne, de kalder på mig. Min hverdag er grå som en stryns lever på sej. Og ja, det er en smule surt, når det eneste der får dig på toppen er en elevatortur. Og du ser mig fra foden af Mount Everest, og vi ligner begge nogen, der drak videre efter en efterfest. Og du kigger på mig og spørger om vi skal dele et lift. Men jeg tror på revolutionen, så jeg svarer stift. Elevatorreduktion, let's make it happen. Ej, vil du ikke dele et lift med mig? Nej, for du ved, jeg tager trappen. Hvis det BMI skal ned, skal du tage den trappe op, for det er der lidt neder. Hvis man snyder sig til tops, så tag den trappe, baby. Tag den trappe. Og du får muskler så gode som Arnold Schwarzenegger. Og de moves du laver, det bliver holdt som Mick Jagger. Så tag den trappe, baby. Tag den trappe. Hey, hvad så der, dogne frikadeller? Tysen, hvad så? Hej dude. Hvad laver I her? Hvor skal I hen? Nå, men vi skal bare lige op på 6. Jamen, jeg er da på 5. nu. Ja, og hvad så? Altså, få lige styr på stilen og formen. Tag trappen, det bliver normen. Jeg er nede med kondition, jeg motionerer mange minutter om ugen. Jeg føler mig glad, når min mave er flad og mine biceps får en højere atommasse. Så de er lige så tight og spændt op som min brystkasse. Yeah. Forstår du hvad jeg siger? Jeg er nede med at train, homie. Men det er ikke det samme som at claim trapper, lad mig forklare dig boy. Den stil TTU kører sygt sløj. Når man kommer hjem fra uni og har brug for en pause, og man bor langt oppe 2 etager fra penthouse, så er man træt og har sin ret til at slappe af. Homie, jeg gider ikke tage trappen i dag, for jeg vælger selv hvornår jeg motionerer og pumper. Jeg gider ikke lytte til en flok trappetumper, og det ikke for at have en stram facon. Men jeg er ligeglad om jeg har forbrændt en champignon. Goddamn gamle gangster, gå lidt mindre amok. Tysen kommanderer ikke, det ved du da godt. Og Mr. T, jeg ved ikke hvad du forventer, men kom du da bare med dine argumenter. Lad mig nævne på ting, som overhovedet ikke dur, når folk de bruger elevatoren som kreatur. Den man elsker, tugter man, men den man kommer efter elevatoren, den lugter man. Ja, det er kærlighed, som man deler gennem prutten. Alle skal smage hvad jeg har fået ned i skrutten. For fan, metan og det med metylsulfid. Man skal ikke tro, det er kun nok bare skide. Ja, jeg bitter, og ja, jeg klager, men jeg gider ikke stå elevatoren og lugte dine pandekager. Ej dude, det var ikke pandekager dude, det var det reneste flut. Ej, det hedder altså ikke flut, det hedder flyt. Okay, godt ord igen. Sorry dude. Hver gang du tager elevatoren, dør der et barn i Kina. Men der findes et sundt alternativ næsten lige ved siden af. I stedet for at brokke, så hvad med at prøve? På trappen er det gratis glæder. Tjek lige den røv! Går med klimaargumentet, der fanger du mig straks. Stikker trappen og tjekker farvandet for laks. Ja, det kan godt være, at det lyder banalt, men jeg passer på klimaet, både globalt og lokalt. Så tænk dig godt om, før du trykker på knappen. Svarsstikker blev for stor, fordi jeg tog trappen. Hvis det BMI skal ned, skal du tage den trappe op, for det er der lidt neder. Hvis man snyder sig til tops, så tag den trappe, baby. Tag den trappe. Og du får muskler så gode som Arnold Schwarzenegger. Og de moves du laver, de bliver holdt som Mick Jagger. Så tag den trappe, baby. Tag den trappe. Hvis det BMI skal ned, skal du tage den trappe op, for det er der lidt neder. Hvis man snyder sig til tops, tag den trappe, baby. Tag den trappe. Du får muskler så gode som Arnold Schwarzenegger. Og de moves du laver, de bliver holdt som Mick Jagger. Så tag den trappe, baby. Tag den trappe.